Kender du begrebet årets fældstedborger? Nej, det er første gang, jeg har hørt det. Ja, så det er jo kun det er, hvis der er nogen, der bliver det. Du har ikke hørt om årets fældstedborger 2024? Nå, nej, jeg var ikke med til årets fældstedborger. Det har jeg slet det har jeg, jo, jeg har fulgt med i, men jeg kunne finde nogen steder, hvem der er blevet. Så det er det ham, der er blevet det. Der er rigtig mange grunde, og det er meget fortjent, vil jeg sige. Vi tager ud på Varnesvej, hvor vi har en aftale med formanden for fældstedegnen, Dennis Jørgensen, og stiller ham spørgsmål om, hvad der skal til for at blive årets fældstedborger. Altså, det er jo sådan, at det er jo vores borgere i fældsted, der nominerer årets fældstedborger. Og det vil sige, at vi får jo en hel masse nomineringer, og ud fra de nomineringer skal vi jo så vælge et årets fældstedborger. Okay. Så det er jo sådan, det foregår, og normalt er det er jo kun borgere i fældsted sogn, der kan blive årets fældstedborger, og det er jo som regel borgere, der har gjort noget ekstra, eller gjort noget som ja, udmærker sig på en speciel måde, så man har mulighed for at blive årets fældstedborger. Det er jo første gang, at vi faktisk i år har så mange nomineringer, som det har vi aldrig haft før. Vi har faktisk i år haft 7 nomineringer, hvor vi normalt har 3-4 nomineringer. Så vi har jo sådan sammen og læst alle de her nomineringer igennem, og så har vi jo kigget lidt på, det er jo rigtig mange, der egentlig har fortjent at blive årets fældstedborger, men Kai, og med de her tekster, vi har fået fra vores borgere, så var det i sidste ende faktisk en rigtig nem beslutning. Fordi at Kai har jo været en del af Historisk Forening i rigtig mange år, og gør et kæmpestort arbejde for at arkivere gamle billeder, arkivere gamle tekster og videoer og sådan noget, og digitalisere dem sammen med hans team op på Patches gård, hvor også lokalarkivet ligger. Og så har han jo også sin helt store interesse inden for Kleinbahn, hvor han faktisk har formået at fylde Damsgård 2 gange, når han holder sin virkelig gode foredrag omkring Kleinbahn deroppe. Imponerende. Hvis jeg siger Kai Eskildsen Møller, er det en person, du kender? Nej, det gør jeg sgu ikke lige. Du har ikke hørt om årets fældstedborger 2024? Nå, nej, jeg var ikke med til årets fældstedborger. Men du kender godt begrebet? Ja, det ved jeg godt. Ja. Hvis jeg nu siger Kai Eskildsen Møller, kender du ham? Ja, det gør jeg, ja. Ja. Hvor kender du ham fra? Jamen, han er kendt her i Falsted bybillede, som jeg tænker, han er med i en forening, Falsted Foredragsforening, Historisk Forening. Ja. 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 Har du hørt om titlen Årets Fældstedborger 2024? Ja, den fik Kai Eskildsen Møller, ja. Og det ved du? Det ved jeg godt, ja. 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 Hvis jeg nu siger navnet Kai Eskildsen Møller, er det en person, du kender? Overhovedet ikke. Hvis jeg siger Årets Fældstedborger 2024, er det noget, der siger dig noget? Slet ikke. Jeg kommer ikke her fra Fældsted. I en af indstillingerne om Kai hedder det blandt andet. Kai er arkivleder i Fældsted Lokalarkiv, der hører til Historisk Forening for Fældsted Sogn, hvor der blev indsamlet og registreret blandt gamle fotografier og billeder, lokale foreningsmaterialer, beklædninger fra gamle dage og meget andet. Meget materiale bliver indleveret til arkivet af borgere i Fældsted Sogn. Han har dermed markeret Fældsted på Danmarks kort. Hver onsdag styrer han de 3 frivillige piger, der hjælper ham med arkivarbejdet. Det skal bemærkes, at alt arbejde på arkivet er frivilligt og ulønnet. Der er rigtig mange grunde, og det er meget fortjent, vil jeg sige. Kai Eskildsen Møller, er det et navn, der siger dig noget? Ja, det er det da. Hvor kender du ham fra? Jamen, han er med i Historisk Forening. Han er det. Jeg tror jeg da. Det er rigtigt. Hvis jeg nu siger titlen Fældstedborger, Årets Fældstedborger 2024. Det har jeg slet det har jeg, jo, jeg har fulgt med, men jeg kunne finde nogen steder, hvem der er blevet. Så det er det ham, der er blevet det. Kai Eskildsen Møller, han er nemlig kåret som Årets Fældstedborger 2024. Okay. Ja, tillykke med det. Ja. Hej, har du den kugle med, eller? Så skal vi også have en heroppe der. Nå, Kai, tillykke med det. Nu er det ikke fordi, jeg skal stå her og fortælle, at de har virkelig fået en flot tekst.
virkelig rigtig lang forklaring af, hvorfor du skal i Årets Falsterborg. Det kan jeg ikke stå og fortælle her i lavnet. Jeg skal nok lægge nogle ord net på falsteregnen.dk i næste uge, og så kan du selv gå ind og læse det. Men du blev jo hovedsageligt vores Årets Falsterborg, fordi du har dit virke i Historisk Forening, og du har dit store arbejde omkring et kleinbarn. Så er det navnet, du vil gå ind og larme? Årets Falsterborg, 2022! I en lille stråtækt idyl på Præstegårdsvej i Fælsted har lokalarkivet sin adresse, og her residerer Kai. Kan jeg tage en anden igen? Det må du godt. Kai fortæller, hvordan han på en lidt speciel måde fik invitationen til at deltage i kåringen af Årets Fælstedborger 2024. Jo, Dennis fra Borgerforeningen, han kom ind dog. Og sagde, han har et par ting, han gerne lige vil snakke med mig om. Så vi satte os ind til køkkenbord, og så fortalte han om, at Borgerforeningen, de skal jo i gang med et større projekt i Moslunden, hvor de blandt andet vil lave legeplads, og de vil lave noget med bygninger, blandt andet af Damsgård, og de vil have lidt omkring kleinbaner, om at vi medvæk og vil fortælle lidt om det der. Jamen, sagde jeg, det vil jeg da gerne, for det var da ikke noget problem med det. Jo, sagde han, og så havde jeg lige en ting med, hvad skal du over lørdag? Jeg sagde, jo lørdag, der skal vi ikke noget, fordi at, nu har vi faktisk, eller det er faktisk den eneste dag, vi sådan har haft fri i lang tid. Jo, han syntes, at vi skulle komme med op til spisen ved Fælstedu om lørdagen. Ja, så vi bliver jo ikke med det op. Nej, men jeg har forresten, sagde han, købt mig billet til både dig og din kone. Så han vil gerne have, at vi kommer derop. Og med kan jeg ikke sige, sagde han så. Nej, så begyndte han, jamen så kunne det jo være, det var et eller andet med årets fælstebehov der. For det er jo det bare vandende ting, de har det. Så vi så ja tak til det, og så kom vi så op i halv om lørdagene, og det var faktisk rigtig mange folk deroppe. Men vi fik lidt godt at spise, og efter at spisen, så var det jo idrætsforeningen, der fortalte lidt om deres planer. Og bagefter så var det så nomineringen. De har alle haft så mange nomineringer, som jo fortalerne Dennis. Og der var jeg så den, der var blevet nomineret som Årets Fælsterborger. Så man sagde, det var lidt af en overraskelse, selvom jeg har det fornemmelse. Jamen, det er der lidt stolt af. Det er der helt bestemt. Hvis jeg nu siger Kai Eskildsen Møller, siger det der noget? Ingen idé. Hvis jeg siger Årets Fælsterborger, titlen der, kender du den? Nej, jeg er ikke fra byen. Så jeg bor inde i Åbenrå, og jeg tilflytter til Åbenrå også. Så uheldig kan man være. Egentlig ikke sådan. Jeg har set mange af de billeder, han har taget her i lokalområdet. Og så er han god til at sætte annoncer i avisen for forskellige mennesker her også, som har brug for noget hjælp til det. Facebook-portaler og sådan nogle ting? Nej, egentlig ikke så meget derfor. Jeg kender egentlig mest fra lokalaviser. Kajs mangesidige interesser spænder vidt, hvilket går igen, og også har præget hans karrierevej. Ja. Det er sådan lidt af hvert, men hvis vi skal starte, er det skolegang. Mine forældre de flyttede fra Nøffel, Uwe Jokia, til Fælste i 1963, hvor de forpagtede Fælste Kro. Og det kom jeg så, der var jeg så færdig med 8. klasse, og så kom jeg i malerlæge ved Maler Lorentzen i Fælsted. Og efter jeg havde udlæget det, der var jeg maler i en 4-5 år, men jeg havde problemer med malerlugt, fordi jeg har en medfødt sygdom, det gør, at pumpvæg, det virker dit udtændsrigtigt, når
gik ind i de dufter der. Så jeg skulle finde noget andet. Og så kunne jeg tænke mig at ude i det friske luft. Så jeg søgte ind som skovløber ved Gråsten Skovdistrikt. Men da jeg var ganske uerfaren, så kunne jeg selvfølgelig ikke bruge hos det. Så tænkte jeg, så søgte vi lidt længere væk. Og en af dem, jeg fik respons fra, det var jo fra Kattrup Gods og Sjælland. Og der kom jeg til samtale ind. Der satte tre mand. Det var godsforvalter, og det var skovfoged derovre. Og så var det en, de kaldte Kaptajn Møller. Og det viste sig så, at Kaptajn Møller, han var givet med A.P. Møllers datter. A.P. Møller, han havde købt Kattrup Gods i sin tid som, jeg ved om det var sommerresidens. Men det passer ikke, hvad jeg sagde. Det var A.P. Møllers søster, han var givet med. Og jeg blev for høj om, hvordan jeg havde med at skulle flytte til Sjælland, og det der. Og jeg snakkede så godt rigsdansk, som man kunne jo. Og da vi så var færdige, så rejser den gamle kaptajn Møller sig op, så sagde han, ja, fordi de nu hedder Møller, skal de jo ikke regne med at få stillingen. Og det gør jeg for så vidt heller ikke. Og vi kører så hjem igen det om middagene. Og lige havde det spist i morgenen, da vi jo kun lige kom ind ad døren, så ringede de derfra og sagde, at jeg har i stillingen. Sådan. Og så flyttede vi så til Sjælland. Og det var vi i en år indtil vores ældste, han var så gammel, han skulle derovre i skole. Eller det rette, han fik begyndt i skole derovre. Men jeg må nok sige, at jeg er så meget sønderjyde, at jeg ville godt tilbage igen. Det skal så siges, at Kattrup Gods var arbejdet. Det er nok den arbejdsplads, som jeg har været gladest ved i alle den tid, jeg har været over arbejdsmarkedet. Okay. Det var rigtig godt derovre. Men så kom der søgte jeg så igen ved Gråsten Skovdistrikt, som søgte en stilling igen som skovløber. Det var jo den samme stilling, som jeg søgte af Wolf i Delia. Det var blevet ledig igen. Og så skrev jeg en ansøgning, men den, jeg var jo glad for at vide det, så jeg ville ikke gå i så meget ord, så skrev jeg, søg her med opslået ledige stilling ved Kisklund Hus. Og der fik jeg også respons fra, at de ville gerne se mig til en samtale. Og jeg kom så ind som den sidste, de har i et samtale, de har i femte samtale den dag. Og så sagde Skovrige Morville, som han hed dengang. Altså grund til, at vi havde taget der ind, sagde han, det var fordi, at du var så frik at skrive som kort besked. Så nu vil vi ved, hvad det er. Og den fik jeg så ordnet stilling der. Og det har så været i 18 år. Og i den tid var det, der fik jeg så en uddannelse som planteskole. Gartner, fordi Gråsten Distrikt, de har en regionsplanteskole, som er så gik og passet. Og jeg fik en uddannelse som naturvejleder. Og der må så sige, der har jeg rigtig mange ture i skov dernede. Og den største succes, det var jo nok at ture til Stor Oksøy. Og det blev så omfattende, at distrikt, de synes, det var for meget at lønne mig for at gå sommer i fritid dernede. Så det gik så jo sådan her, at det blev så lørdag og søndag, jeg gik tur og stod også for turistkontor i Kroså. Okay. Og der havde vi så om lørdagen samtidig en enkelt tur, og om søndagen tre ture. En klokke 11, en klokke 1 og en klokke 3 igen. Hold da. Så det var... Det var omfattende. Og ja. det gik jeg tur i 15 år og fortalte om stod også i 15 år, ja. Hold da. Så nu siger jeg navnet Kai Eskildsen Møller. Er det et navn, der siger dig noget? Ikke lige umiddelbart, nej. Hvis jeg nu siger årets fældstedborger 2024, er det noget, der du har hørt om? Ja, på Facebook der så jeg lige et opslag med det, men jeg har ikke læst mere om det. Nej. Han er blevet kåret som årets fældstedborger 2024. Okay, ja. Vi kom fast besluttet på at lave et nyhedsindslag om kåringen af årets fældsted over 2024, fast besluttet på ikke at lave et egentligt portræt. Kais livshistorie rummer dog så mange facetter, at det bør have et selvstændigt program.